Ja, vel mødt i Jesu navn. Vi har de 2 forrige aftener været sammen om, hvordan verdens bekymring og rigdommens bedrag kan kvæle Guds ord, slik at ordet ikke bærer frugt i livet. Den frugt, at jeg ser, at jeg trænger Jesus. I går var vi sammen om nogle vers fra Kolossenser, Paulus brev til Kolosserne, hvor vi så på det udsagn: se til, at ingen får fanget derer. Fanget derer med alt muligt andet end Jesus Kristus. Og i aften, der vil jeg gerne gå lidt mere ind på dette, at Jesus er Kristus. Og ind på, hvorfor det er så vigtigt. Men inden vi læser nogle vers fra Guds ord, der vil vi begynde med at bede endnu en gang. Du himlens Gud, vi takker dig for, at du har givet os dit ord. Og gennem dette ord, åbenbar dig selv. Vi beder om, at vi må få et glimt, endnu et glimt af, hvem du er. Og vi beder om, at dette glimt, dette blik, må føres endnu et skridt fremad mod det himmelske hjem. O Jesus, der er så mange røster i en forvirret tid som vores. Og der beder vi om, at du må lære os at kende den gode hyrdes røst. Den gode hyrde, som satte sit liv til for os. Nu beder jeg om, at du må åbne ordet og tale det til os, slik du ser hver især af os trænger til det. Amen. Vi skal være sammen om nogle vers fra Matteus evangeliet. Matteus evangeliet, kapitel 16. Og i det kapitel har Jesus sagt til disciplene, at de skal vogte sig, at de skal tage sig i vare for farisæerne og saddukæernes lærere. Jeg nævnte lidt om farisæerne i går. Og farisæernes lærer, den skal vi give agt på. Hvorfor det? Fordi den er os nærmest. Faktisk er det slik, at jeg nu står og ser ud på en forsamling af farisæere. Ja, det var jo lidt en påstand. Og det siger jeg ikke, fordi jeg har været sammen med dere i 2 dage, og nu kender dere. Jeg siger det, fordi jeg kender mig selv. Og kender den tanken om Gud, slik farisæerne havde det. Den ligger mig nærmest. Og derfor må vi give agt, også når Jesus siger til disciplene dengang: tag jer i agt for farisæernes lærer. Og hjælpen til det, den skal du have ud fra de vers, vi skal læse her. For det er fra Matteus 16. Der læser vi i vers 13. Da Jesus var kommet til trakterne ved Caesarea Philippi, spurgte han sine disciple: hvem siger folk, at menneskesønnen er? Det er det første spørgsmål. Hvem siger folk, at menneskesønnen er? De svarede: nogen siger døberen Johannes, andre Elias, andre igen Jeremia,
eller en af profeterne. Han siger til dem, men dere, hvem siger dere, at jeg er? Læg mærke til det, som sker her. I verset forud, vers 12, har han sagt, tag i agt for farisæernes lære. Og så er det ikke et helt nyt skifte, vi nu kommer ind i. Nej, der er en sammenhæng. Hvordan give agt på farisæernes lære? Det gør du gennem dette spørgsmål. Hvem siger du, at Jesus er? Og læg mærke til, hvordan Jesus begynder med at spørge et bredt spørgsmål. Hvad siger de rundt omkring om menneskesønnen? Det er jo ham selv, men han bruger betegnelsen menneskesøn. Det næste spørgsmål, der snævrer han ind. Og nu handler det om dig. Det handler om mig. Hvem siger du, at Jesus er? Der har du hjælpen imod farisæernes lærer. At du lærer Jesus at kende. Og Jesus, han gør det jo personligt for disciplene. Hvem siger der, at jeg er? For Jesus vil have dig ind i dette personlige forhold til ham. Der svarede Simon Peter og sagde, du er Messias, den levende Guds søn. Nu står der på norsk, du er Messias. Egentlig er det Kristus på græsk, og det er det, vi normalt oversætter med Kristus. Men det er samme sag. Det er ikke forkert. Og med ordet Messias bliver vi jo knyttet til det gamle testamente. Men Peters bekendelse, det er, du er Kristus, den levende Guds søn. Og jeg kommer ind på dette. Hvad ligger der i den bekendelse? Men inden vi går ind på bekendelsen, så læg nu mærke til, hvor stort, hvor højt frelseren tænker om den bekendelse. Jesus svarede Peter og sagde, salig er du. Du som sidder her, jeg tror, du ønsker at være blandt de salige. Jesus siger til Peter, salig er du. Den bekendelse, Peter kom med, gjorde, at han var blandt de salige. Derfor er den bekendelse så vigtig. Salig er du. For det er ikke kød og blod, som har åbenbart dette for dig, men min far i himlen. De ting, vi taler om her på bedehuset, det kan vi ikke tage af os selv. Sidder du her og har den oplevelse, jeg får det ikke til, dette med at tro på Jesus, der vil jeg sige til dig, velkommen i klubben. Ingen af os får det til. Heller ikke du, som kanskje har vandret 30 eller 50 år med Jesus. Du står som tigger hele livet. Du må give mig det ved din ånd igen og igen. Jeg siger dig, at du er Peter, og på den klippe vil jeg bygge min menighed. Når Jesus vil bygge menighed, der gør han det på den bekendelse. Og der er så mange tanker om, hvordan skal vi bygge menighed. Der må du lytte meget til denne tekst.
For der er så mange tanker om det at bygge menighed rundt omkring, som er langt fra denne forståelse. Og der kan man bygge og bygge, men der er det ikke Jesus, der bygger. På den bekendelse vil jeg bygge min menighed. Og for det fjerde, dødsrigets porte skal ikke få magt over den. Hvilket løfte! Og vi lever i en åndsfattig tid, hvor det er som om, at dødsrigets kræfter vinder frem i vores nordiske lande. Og flere af os kan gribes af bekymring. Der må jeg sige til mig selv og til dig, der er en bekendelse, dødsriget ikke har magt over. Den bekendelse må jeg satse på. Den bekendelsen vil jeg lytte til. Den bekendelsen vil jeg synge om. For der har dødsriget ingen magt. Og for det femte, jeg vil give dig nøglerne til himlenes rige. Og det du binder på jorden skal være bundet i himlen, og det du løser på jorden skal være løst i himlene. Og flere af dere står i en jobsituation, kanskje på skole, eller i arbejdet her på bedehuset, med at forkynde Guds ord. Er du klar over, at du der kan løse, men også binde? Skal du stå i en tjeneste, hvor du løser sjæle, slik at de kommer ind til livet med Gud, der må du kende den bekendelse. 5 store, rige perspektiver har vi nu set, at slik ser Jesus på det. Derfor vil vi nu spørge, hvad ligger der i det Simon Peter sagde i vers 16? Du er Messias, du er Kristus, den levende Guds søn. Jeg hørte om en lille jente i Danmark. Hun kom på børnemøde. Kom til klub. Hvad kalder I der? Klub 4, eller sagde du klub 80? Børnemøde her, det hedder? Hobby Max. Du er slet ikke med klub. Nå, børnemøde. Hun kom, og hun var ikke vant til at komme i klubben. Men hun vidste, at her hørte man om Jesus. Og hun sagde stolt til en af lederen, jeg kender også Jesus Christensen. I Danmark er der mange, der hedder Christensen til efternavn. Og hun troede, at Jesus var en af dem. Jeg kender også Jesus Christensen. Men forstår du? Kristus er ikke et efternavn. Kristus siger noget utroligt afgørende om Jesus. Han er Guds søn. Han er Gud og menneske. Men det, at han er Kristus, rummer en enorm rigdom. Jeg siger kun ganske lidt i aften, men jeg håber, at jeg med dette vækker en nysgerrighed hos dig, så at du tænker, jeg må lære Kristus at kende. I det gamle testamente var det slik, at 3 embeder, 3 tjenester blev man salvet til. Og Kristus, Messias, betyder den salvede. Og disse 3 embeder peger alle 3 frem mod Jesus Kristus. Han samler disse 3 embeder i sin person, i sin tjeneste. Han er for det første kongen.
kongerne i Gamle Testamente vidner om kongen, som kommer. Jesus er kongen. Det betyder, at han har skabt alle ting. Og de ting, du og jeg skaber, det er jo vores ejendom. Hvis du har lavet en fin ting på skolen, eller en fin ting derhjemme, der er du jo ejeren af denne ting. Og de ting, du har skabt, dem bestemmer du jo også over. Hvis nogen kommer og vil ødelægge det, du har skabt, så siger du, nej, lad være. Det er jo din ejendom. Gud, han har skabt alle ting i og med Kristus. Hele jorden og alle dens beboere tilhører Herren, siger salmen. Men de fleste beboere på denne jord siger, vi vil ikke tilhøre dig. Men det bestemmer du ikke selv. Og tusindvis ønsker ikke at have med Gud at gøre. Der må jeg sige til dig, der skal du blive noget andet end et menneske. Og det er jo umuligt. For du er skabt. Du er hans ejendom. Han er kongen, og han har absolut ret til både at sætte grænser og udstede love for livet, som han har skabt. Du er Kristus. Du er kongen. Og mange i dag, også i Guds menighed, de vil tro på Jesus. Men de vil ikke have ham som kongen. Det kendetegner den menighed, hvor antikristånd råder. Nu kommer jeg med et nyt begreb. Antikrist. Det er den ånd, som er imod Kristus. Antikrist kan godt tale om Jesus. Bare det ikke er Jesus Kristus. Og hvor den ånden råder, der kan selv Guds folk sige, jeg vil høre Jesus til. Men han skal ikke være konge. Og der sniger lovløsheden sig ind. Ja, vi ser det i vores samfund. Men lovløsheden kan også snige sig ind i Guds folk. Derfor er det vigtigt, at du kender Jesus som Kristus. Du er min konge, du er min herre. Af den vej, du befaler, vil jeg løbe. For du har gjort mit hjerte fri. Nu spørger jeg dig, slik Jesus spurgte, derer, hvem siger derer, at Jesus er? Er han Kristus, kongen i dit liv? Det er andet embede, anden tjeneste, man blev salvet til i det gamle testamente. Det var profeten. Og slik er Jesus også profeten. Han er himlens sendebud. Tænk sig, at himlens Gud har åbenbaret sig, har gjort sig kendt gennem dette ord. Ja, kanskje du er vant til den tanken, men prøv at forestille dig, at du sad her første gang. Og så hørte du om en Gud, du ikke kan se. Men han taler gennem dette ord. Det er jo en enorm rig tanke. At ham, vi ikke kan se,
han taler til os gennem dette ord. Ja, Jesus, han er selv ordet. Hvad mener du om Jesus? Er han Kristus for dig? Er han den, som er profeten, der har taleretten ind i dit liv? Og der hvor antikristånd råder, der bliver alt relativt. Der er ikke noget, der er absolut sandhed. Du mener det ene, og du mener det andet, og alt er bra. Det er slik en sagde det. Vi lever i en tid, hvor alle meninger skal være ligegyldige. Hvor ender det? Der hvor alle meninger har ligegyldighed, hvor ender vi? I den rene ligegyldighed. Det bliver ligegyldigt. Det hele. Når der ikke længere er nogen sandhed. Og der hvor den antikristlige ånd råder, der bliver tvivlen. Og det at være usikker, det bliver forherliget. Det bliver det positive. Denne søgen og denne åbenhed, hvor man ikke ved, hvad der er sandhed, det bliver forherliget. Anderledes med den, der har fundet sandheden. Jeg kender sandheden, og ved, hvad der er løgn, der bliver du dømmende. Og det er jo noget af den ånden, som råder også i dag. Men, siger Jesus, skal vi undgå at blive fanget ind af alle mulige vranglærdomme, der er det vigtigt, at du hører det spørgsmål. Hvem siger du, at Jesus er? Kender du ham som Kristus, profeten? Og det tredje og sidste embede, tjeneste i Gamle Testamente, som en person blev salvet til, det var ypperstepræsten. Og slik er det også med Jesus. Han er Kristus. Han er ypperstepræsten. Ypperstepræsten vidner om Guds hellighed. Ypperstepræsten vidner om, at intet menneske kan komme Gud nær og beholde livet. For Gud er hellig. Det, at Gud er hellig, forklarer nogen med, at Gud tåler ikke synden. Jeg må sige, jeg har det vanskeligt med den forklaring, at Gud ikke tåler synden. For mig lyder det som om, at Gud er lidt sart. Han tåler ikke synd. Sagen er, at det forholder sig helt modsat. Det er et menneske, en synder, der ikke tåler Gud, for han er hellig. Og ypperstepræsten vidner om den hellighed. Og ypperstepræsten vidner om, der må gøres soning. Og derfor handler store dele jo, ja, hele Gamle Testamente, om at Gud vil bo midt i blandt os på baggrund af soningstjenesten ved tabernaklet og ved templet. Og det var et nyt begreb med soning og soningstjeneste. Det er nogle tunge begreber, du har fremme på familiemødet her. Ja. Men livet er i disse begreber. Og lad mig lige tage en parentes.
Jeg traf på en kvinde, hun var kanskje 30 år, og hun fortalte mig om, at hun var blevet kristen for 3-4 år siden. Wow, tænkte jeg. Jeg blev så nysgerrig, så jeg måtte spørge hende, hvordan har det været at komme ind i denne subkultur med alle disse begreber og dette verdensbillede og disse mange også teologiske udtryk. Hvordan har det været? For mange af os tænker, vi skal passe på ikke at gøre det for svært. Og Antikrist især, kan han få taget Kristus væk? Kan han tage få kongen og profeten og ypperste præsten og soningen væk? Så har han vundet. Men det er ikke. Der bygger Jesus ikke menighed. Jeg spurgte hende derfor om det. Hvordan har det været? Så siger hun, hvad er kristendom? Uden ordene som synd og retfærdiggørelse. Hvad er kristendom uden nåde? Og at der er bragt soning. Og sjældent har jeg set ind i så forklaret et ansigt. Hun har fundet livet i det at kende Jesus som Kristus. Også som ypperste præsten, der har bragt soning ved sit offer. Antikristånd er kendetegnet af, at her kan vi acceptere urenhed. Vi går på kompromis med det ene og det andet, for Guds hellighed forsvinder. Slik er det, der hvor antikristånd råder. Gerne Jesus, men ikke Kristus. Der bliver evangeliet et budskab for menneskenaturen, uden omvendelse, uden bekendelse af synd, og uden dagligt at tage sit kors op og følge ham. Satans evangelium siger, at det går godt for os alle til sidst, uden ypperste præsten og hans gerning. Og forstår du nu, at Jesus, han ikke bare spørger disciplene om, hvad de tænker om menneskesynden, men hvad siger du om mig? Og nu spørger han dig i aften. Hvad tænker du om Jesus? Mange har Jesus som sådan en slags hjælper i livet. Sådan støttepædagog, der skal støtte mig med det ene og med det andet. Men kender du ham som Kristus? Han, som er kommet og har levet det liv, du skulle have levet. Han, som er kommet og blevet det Guds lam, som bærer verdens synd og også din. Og kender du ham, der er ypperste præst, for hvis hellige ansigt du er død og må gå fortabt, men som samtidig også har friet dig fra synden ved sit blod. Kender du ham som Guds søn? Han, som ved sit blod har løst dig fra dine synder. Det er hjælpen mod farisæernes lære og imod de mange vildfarende røster, som vi også kan møde i dag. Jeg er klar over, at jeg de her 3 aftener har peget på forskellige farere, åndelige farere, vi står overfor. Hensigten er ikke at skabe frygt og rædsel. Hensigten er at skabe erkendelse. Erkendelsen af den vej, jeg må gå. Erkendelsen også i aften af den bekendelse, der gør dig salig. Nemlig, at Jesus er Kristus. Den bekendelse, som Jesus bygger sin menighed på.
Den bekendelse, som antikrist og dødsrigets porte ikke skal få magt over. Der er en vej frem. Det er at kende Jesus som Kristus. Det er den vej, der sætter sjæle fri. Det er den vej, der fører hjem til himlens herlighed, hvor jeg skal se ham, som han er. Og der skal jeg stå foran tronen og høre og tage del i de lovsangens røsten foran tronen. Nu er frelsen og magten og riget vor Guds, og herredømmet hans salvede. For vor brødres anklager er styrtet. Han som dag og nat anklagede dem for Gud. De har besejret ham ved lammets blod og ved deres vidnesbyrdsord. Vidnesbyrdsord, det er vidnesbyrdet imod al synd, imod djævlen og imod verden. Det er de helliges, de saliges vidnesbyrd. Imod disse fjender, der bekender jeg Jesus. Lammet, der har sejret. Må Gud give, at du som kender Jesus må blive bevaret her. Og du som kanskje sidder her for første gang og ikke kender det. Du kan ikke tage det af dig selv. Du må bede Gud Helligånd om at åbenbare de her ting, jeg har talt om. For du også må være blandt de salige. Herre Jesus Kristus, jeg takker dig for, at du har givet os dit navn. Og at vi får lov til at vide, at enhver, som påkalder dit navn, Jesus Kristus, den levende Guds søn, skal blive frelst. Og Jesus, der beder jeg om, at hver eneste af os må kende denne bekendelse til vores salighed. Du er Kristus, den levende Guds søn, også i mit liv. Amen.